Godmorgen. Klokken er 12 minutter over 7, og jeg er lidt træt. Men dagen skal i gang. Jeg skulle egentlig have været oppe at træne, men jeg kan mærke, at min krop den er lige lidt for træt til det, så jeg tror, det er bedst, at jeg dropper træningen i dag og giver min krop lov til lige at slappe lidt af. Jeg hopper lige i bad, så kommer jeg tilbage. Ses! Så er jeg tilbage. Jeg har været i bad. Jeg har lavet noget morgenmad her. Noget græsyoghurt med havregryn og lidt honning. Og lidt appelsiner. Og selvfølgelig det vigtigste, kaffen. Skål. Så er det her stiger afsted. Vi ses. Nu er klokken 08.03. Og jeg står og venter på bussen, som kommer om 1 minut. Og jeg har klarinetten på ryggen. Og nosetid i hånden. Og planen er, at jeg skal være ude i DR om en halv time cirka. Og ærligt talt, så ved jeg faktisk ikke, hvad der skal ske. Men det er noget med, at så skal vi øve lidt et eller andet sted, og så skal vi et andet sted hen og stille op. Og så skal vi have frokost, så skal vi... Ja, det er noget med, at jeg tror, vi bliver slået sammen med et andet orkester, og så skal vi spille som et stort orkester. Så jeg er i hvert fald ret spændt på at se, hvad der sker. Men jeg kommer til at filme, når der er tid til det. Og så kommer jeg selvfølgelig til at lave en afrunding og evaluering af dagen. Ja, følg med. Hej, jeg hedder Bojang, og jeg spiller i orkestret med. Og den her sandwich, frokostsandwich, den er 6 ud af 10. Frokost. Sådan. En hel dag med symfonisk musik, spillet af alle de bedste, sejeste, mest rockende, swingende unge mennesker, vi kan opleve i det her land, og som sidder om dagen og i hvert fald. Forskellige måder at svare på, og det er også en del af quizzen, kan man sige. Nå, så dagen er ved at være færdig, og jeg har taget Joachim med, som spiller i orkestret også. Du kan måske fortælle om, hvad for et orkester vi er. Men Melvin og jeg, vi spiller i Dusika sammen til daglig. Ja. Og Dusika, det er hovedstadsregionens ungdomssymfoniorkester. Ja. Og når du siger til daglig, altså vi øver jo selvfølgelig hver dag. Men vi øver sammen et par gange om måneden og spiller nogle koncerter. Og som I kan høre i baggrunden, så er der det, som hedder Nakspil. Er det hedder? Ja. Nakspil, som er sådan en afrunding på dagen. Og Ja, så efter vi har spillet koncerter, så kan man lige fejre det med at få en øl eller en sodavand. ja. Og vi har spillet 2 koncerter i dag. Ikke rigtigt? Jo. Vi spillede først en koncert med Dusika, og så bagefter så spillede vi en kæmpe koncert med alle 4 orkestre. Ja. Jeg troede jo, det var 2 orkestre, altså vores orkester og det andet, der blev slået sammen. Vi var 4 orkestre og 250 i alt. Tror jeg, ja. Ja, så vi var virkelig, virkelig mange. Det var noget af en oplevelse. Det var mere en workshop, end det var en koncert, ikke? Nærmest. Det var lidt specielt. Ja, en workshop med publikum på. Ja. En slags åben prøve. Ja, præcis. Men det var mega sjovt. Ja, det var meget fedt. lærerigt. Og altid en fornøjelse at spille i DR's koncertsal. Ja, det er en fed sal. Det er en unik mulighed at prøve. Ja. Det har været dejligt dag, selvom vi er trætte. Ja, præcis. Fedt. Men det var alt, hvad jeg havde. Tak fordi du gad være med, Joachim. Selv tak. Og tak fordi I har set med derude. Jeg håber, I vil smide et like og et follow. Og så håber jeg, at I vil følge med.